Deadline spørger, hvorfor græs er kommet så heftigt i modvind. Vært er Adam Holm. Günter Grass, Tysklands store litterære stemme, er røget ud i et gevaldigt stormvejr på grund af et digt, der sidestiller Israel med Iran. Er det slet skjult antisemitisme, der har bragt Grass i uføre? Debat sidst i udsendelsen. Velkommen. Så skal vi til en litterær debat, som har sat Tyskland og vel en del af det internationale litterære establishment på den anden ende. Den nu 84-årige Günter Grass høstede frugten af sit lange forfatterskab tilbage i 1999, da han modtog Nobelprisen i litteratur. Prisen blev overrakt af den svenske kong Carl Gustav under stor højtidelighed. Günter Grass er gennem sit forfatterskab blevet eksponent for det moderne Tyskland efter 2. verdenskrig og brød internationalt igennem i 1959 med Bliktrummen. I 2006 vakte den anerkendte forfatter imidlertid stor opstandelse, da han i denne selvbiografiske bog, Når løjet skrælles, afslørede, at han som ung soldat var blevet værvet til det frygtede nazistiske korpsvaffen SS. Det var en historie, Grass havde holdt hemmelig i henved 60 år. Den tyske forfatter lod bomben sprænge i et interview til en tysk avis kort forinden hans erindringsbog, mens man skræller et løg blev offentliggjort. Heri fortæller Günter Grass, hvordan han som 15-årig meldte sig til den tyske marine og 2 år efter blev indkaldt til Hitlers Waffen-SS, hvor han gjorde tjeneste på Østfronten i 7 uger. Jeg har darüber nicht sprechen und nicht schreiben können. Das kann man mir vorwerfen, das tut man auch. Das will ich auch nicht in Abrede stellen. Hidtil har den tyske forfatter sagt, at han som så mange andre unge tyskere blev tvangsudskrevet som soldat i de sidste desperate måneder af 2. verdenskrig. Men i erindringsværket indrømmer den erklærede socialdemokrat, at han for en kort stund selv var en del af det naziregime, han så ivrigt har kritiseret. Günter Grass er altså, på trods af den fortid, vi netop har hørt om, eller måske af samme grund, vant til at tage nazismen ved vingebenet. Og derfor vækker det så meget desto mere opsigt, at han nu i prosadigtet Hvad der må siges, retter brøden imod Israel. Hvorfor siger jeg først nu, ældet og med mit sidste blik, atommagten Israel truer den i forvejen skrøbelige verdensfred? Fordi det må siges, som allerede i morgen kunne være for sent, også fordi vi, som tyskere belastet nok, kunne blive håndlanger for en forbrydelse, som kan forudses, så at ingen af de sædvanlige udflugter kunne slette vores medskyld. Og dermed velkommen til vores 2 gæster ombordet, Christoffer Emil Bruun, kronikredaktør Dagbladet Politiken, og Knud Romer, forfatter og vært på det ugentlige program på Radio 24/7, der hedder Romerriget. Christoffer Emil Bruun, hvorfor er, sådan som du skriver, hvorfor er kritikken af Grass ude af proportioner? Det er jo dybest set fordi, at Grass ikke skriver andet end hvad så mange andre analytikere og kommentatorer skriver, nemlig at Israel, eller Israel under Netanyahu, udgør en form for farecentrum i regionen. Altså at det er Israel, der truer det, nogen kalder den regionale stabilitet, eller ligefrem verdensfreden? Ja, Grass kalder det verdensfreden, ikke? Altså ja. at de i hvert fald udgør et farecentrum af en art. Så er Grass blevet kaldt antisemit, eller anklaget for antisemitisme, og der kan man sige, at jeg kan i hvert fald ikke se noget antisemitisk i hans digt. Nej, så derfor mener jeg, at den er forfejlet. Det er der så andre, der kan. Men Romer, du kender tysk historie, tysk kultur. Du har tysk baggrund, som man også kan læse i dine bøger. Og du kender jo også Grass vældig godt. Læser du, hvis man tager hvad kan man sige, den tyske optik, læser du noget antisemitisk i digtet her? Nej, den eneste, der nævner det ord, det er jo ham selv, for at påkalde sig den opmærksomhed. Og nu har han jo altså utilsigtet, eller faktisk, jeg synes nærmest, han har fået for meget opmærksomhed for det, men af andre grunde. Fordi, at, som du sagde i indledning, så er det desværre ikke sådan, at han sidestiller Israel med Iran. Han kommer uheldigvis til at sidestille Israel med Nazi-Tyskland. Og det gør han ved en påfaldende mærkelig fremstilling af sagen, hvor han på den ene side underspiller Iran og truslen fra Iran som rent tom snak og pral. På den ene side, altså fuldstændig underspiller truslen. På den anden side, så overspiller han truslen for Israel, som kommer til at fremstå som om, at de vil lave et nukleart tilintetgørelseslag mod Iran, og dermed udrydde den iranske befolkning, det vil sige blive skyldig i holocaust, hvor Günter Grass så udnævner sig selv og tyskerne med ham til de sidste overlevende og notitser i historiebøgerne, som er det sprog, man normalt har forbeholdt holocaust overlever. Og det, som så sker, det er jo, at lige pludselig,
så kommer Israel til at blive en holocaust, hvad hedder det, nation. Og det vil sige, at det står 1-1, og på den måde så kommer det historiske forhold mellem tyskerne og jøderne til at blive vendt om, og så bliver hele skyldspørgsmålet rejst. Altså, israelerne er lige så meget bødler? Ja, det kommer til at fremstå, og det er jo utrolig uheldigt. Ikke? Må vi lige høre, inden vi går videre, altså igen med den tyske optik for øje, hvad er der sket med Græs, siden han... Altså, hvis det er en udvikling i hans forfatterskab og i hans tankegang, der har ført ham derhen, hvad er det så, der har bragt ham på det spor? Jamen, altså, jeg tror, at han er jo en gammel mand, ikke? Og han sidder på mange måder i fortiden, og han bliver ved med at hænge fast i den tyske fortid, i skyldspørgsmålet, og det gør så, at han kommer til at formudre debatten, for hvis han havde skrevet en kronik eller et digt, som handlede om verdensfreden, som handlede om, at man ikke accepterer en nuklear magt i Iran, men at Israel også skal tage sig sammen og passe på, hvis han havde spurgt om, hvorfor overholder Israel ikke FN-resolutioner? Hvorfor fortsætter de med bosættelserne? Hvis han ikke havde blandet den tyske fortid ind, og lige pludselig havde kommet til at lave det, der hedder en kiasme, det er det, man kan i digte, nemlig en kortstillet udveksling af egenskaber, hvor han pludselig bruger holocaust-overlevende sprog for sig selv. Jeg mener, du må regne med, at hvis man kan tysk og kan den tyske historie og kan høre de tyske ord her, ikke? Så er blandt andet notitser i historiebøgerne. Det er en ordret gengivelse af de ord, man brugte under mindehøjtideligheden for pogromerne for nogle år siden. Mm. Der sagde man, at holocaust måtte aldrig blive notits i historiebøgerne. Nu tilegner han sig det, som at han selv står i fare for at blive notits i historiebøgerne. Og det provokerer jo vidt og bredt. Christoffer Milbro, vi kommer til dig med et øjeblik, men inden skal vi lige høre et indspark. Vi har der et klip med journalist ved Berlingske, Bent Blüdinghoff, som også er historiker og formand for Selskabet for Dansk Jødisk Historie, og hans vurdering af Græsses kontroversielle digt lyder sådan her. Det er modstriden mod virkeligheden, og vi ved, at Iran styres af nogle gale præster, der har truet med Israels udslettelse gang på gang, og alle er oprørt over det. Og så kommer Günter Grass ud med et digt, der vender det hele på hovedet og siger, jamen det er Israel, der er til fare for verdensfreden, og de er ude på at udslette den iranske befolkning. Og alle fornuftige mennesker må så tænke, hvordan kan man være så forvreden i sin virkelighedsopfattelse? Og det er jo ikke første gang, han har en betændt fortid. Han har været medlem af Ungdoms-SS. Han har været ude efter Israel før. Og han har støtter i den europæiske venstrefløj. Og så må vi spørge, hvad pokker sker der her? Ja, har Blüdinghoff for den sags skyld også Romer ikke en pointe, Christoffer Milbro, når de peger på, at det jo ikke Israel, der som udgangspunkt truer den regionale stabilitet. Dem, der truer nogen med udslettelse, det er præstestyret fra Teheran, der siger til Jerusalem, pas på, I jøder. Det er helt sikkert Iran, der er den største aggressor i den region. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Altså, digtet, tror jeg, bliver læst på mange måder i mange forskellige steder. Israel læser det på en måde. I Tyskland bliver læst på en helt særlig måde, fordi at, de har den historie med græs, som de har. Og her læser vi det så på en helt tredje måde. For mig at se, er det væsentlige i Græsses digt hans adresse til det hykleri, som han skriver, som Vesten har ligesom opretholdt. Og der handler det jo måske mere om, at man har tilladt Israel at omgå en masse internationale konventioner. For eksempel, han taler om, at man aldrig har forlangt af Israel, at der skulle våbeninspektører ind, som et eksempel. Det er jo noget, som vi har brugt som argument i forhold til mange andre arabiske lande, for eksempel krigen i Irak, var det et argument for at gå ind der. Men jeg tror, altså, der kan man sige, helt ret, hvis bare han ikke havde blandet Tysklands fortid ind, og hvis han ikke havde lavet de numre, han laver. Er det der, det bliver ømtåligt både for europæere og israeler? Jamen, det er fordi, at digtet har ikke det sigte, som det desværre. Som det burde have, nemlig verdensfred. Og hvorfor bliver Israel ikke underkastet samme krav som Iran? Ikke? Og hvad er det, der sker i det hele taget? Er de ude på at lave en atombombe? Det ved vi jo ikke. Sidste gang, da vi gik i krig mod Irak, der var det jo fyldt med løgn, alle de beskeder, vi fik fra de her efterretningstjenester og alt det her. Men det, man ikke skal glemme også, det er jo, at det nok også er et internt opgør på den tyske venstrefløj. Mm. Fordi den har jo været på den ene side meget pacifistisk. Og netop været meget forsigtig med at kritisere Israel og sådan noget. På den anden side har den været meget militant og set Israel som den store, onde fasciststat, ikke, og har støttet palæstinenser. Og der vil være noget forandring, kan man læse. Der er det nok et opgør med, at han siger, at nu burde vi også ligesom gå lidt til Israel. Problemet er bare her, at sådan som digtet står,
der forvansker han virkeligheden for at være ude i et ærende, hvor han i virkeligheden renser Tyskland ved at gøre Israel til en holocauststat og sig selv til overlever. Og den går ikke, fordi Christoffer, vi hører engang, er truslen fra Iran tom snak? Nej, altså som sagt mener jeg, at Iran er en største... Det er, hvad han skriver. Du siger, at man kan læse digtet på mange måder. Han skriver det ikke lige som snak. Det gør han da overhovedet det. Det er ren pral. Jeg synes, at det er en paranoid læsning. Nej, du bliver nødt til at læse, det, der er interessant, det er, at den læsning er jo lige præcis en pointe i sig selv. Nej. Det handler om sikkerhedspolitik, ja, men det handler jo om den tabu, som har blokeret... Emil Brun forsvare sig. Situationen i Mellemøsten er fastlåst og har været det i så mange årtier. Græs går ind ligesom og prøver at hive bundproppen ud. Han burde være den sidste. Han er tysker, som Bytnikov siger. Han har været i SS. Han har hele sit liv været underlagt den tabu. Han har jo holdt den som hemmelighed. Der er masser, der kritiserer Israel. Ja, det er nemlig det, der er problemet, er jo, at det er påstand på påstand, fordi der findes ikke noget forbud i Tyskland mod at kritisere den israelske politik og den israelske regering. Det, der er problemet, det er, at det gør findes, der er en skandalisering i med, at man vil slette Tysklands skyld. Men hvorfor så bebrejde ham? Bebrejde ham, at han udnævner de ofrene for den tyske holocaust til en holocaust-nation, og så renser sig selv som de sidste overlevende. Og det er jo det, undskyld lige bryder ind her, men det er jo det, der gør vældig ondt i Israel, og i hvert fald for en tid har opflammet sindene. Vi skal lige inden, vi skal nok komme tilbage til her, men vi skal en tur til Jerusalem til Kristi Dagbladets Mellemøst-korrespondent Allan Sørensen, der følger situationen i Israel, bor i Israel, kender til forholdene. Allan, du har skrevet på forsiden af din avis i dag, der er sprækker i israelsk front mod Günter Grass. Hvad er det for sprækker, der er tale om? Ja, men det hænger sådan set sammen med, altså de fleste, jeg vil sige, fra ende til anden, helt over det midterste israelske politiske spektrum, altså fra højre til venstre, fordømmer man det her digt, og man fordømmer Günter Grass. Men det, man er blevet, eller det, man nu debatterer i Israel, det er, hvorfor han blev erklæret en uønsket person i Israel af den israelske indrigsminister. Og det er sådan set der, debatten er landet nu. Der er enighed om, at det er noget værre juks, og at Günter Grass kan sidde og nærmest skrive, at Israel planlægger et folkemord på den iranske befolkning. Det er der ingen israeler, der synes om. Men at Israel nu selv har drejet debatten til at handle om, hvorfor man erklæres en anerkendt international forfatter for en uønsket person i Israel, at det er en meget, meget amatøragtig handling fra den israelske indenrigsministers side, og det handler debatten så om nu. Ja, og Allan, gør os lidt klogere på, hvis du kan, hvorfor har man drejet debatten derhen? Altså, og ikke mindst, hvad lyder svaret på, hvorfor den israelske indenrigsminister har truffet den her meget vidtgående foranstaltning og nægte en så internationalt prominent forfatter, som i øvrigt kalder sig en ven af Israel, indrejse til staten Israel? Ja, lige præcis. Altså... Jeg tror, det var en meget impulsiv og en meget følelsesmæssig handling fra indenrigsministerens side, og der skal desværre ikke andet end en enkelt ministers beslutning til at beslutte sig noget. Altså, det vil sige, at han skal ikke indkalde et forum på 5 eller 6 minister for at komme til den beslutning. Så han har simpelthen taget beslutningen alene. Og kritikken går på ham nu, at hvis Günter Grass er en uønsket person i Israel. Hvorfor var han det så ikke allerede fra 2006, hvor hele verden fik at vide, at han havde haft SS-uniform på under krigen? Altså, hvorfor nu? Hvorfor på grund af det her digt? Og der angriber israelerne, eller mange af meningsdannerne, angriber indenrigsministeren for at sige, eller for ligesom at stille sig på ved siden af Iran i den her debat, hvor man, jeg ved ikke, om man kan sige, forhindrer ytringsfriheden, altså lægger bånd på en international anerkendt digter, ligesom man vil gøre i Iran, og ligesom man gør i nogle af de andre mørkstater. Altså, hvorfor ligger Israel sig i den stilling, når man nu kunne agere anderledes? Okay. Allan, du skal have tak, fordi vi var en ring derop. Christoffer Emil Brun, balladen er jo til at få øje på. Hvad har Günter Grass i realiteten opnået med det her, som mange vil sige, besynderlige og temmelig dårlige digt? Ja, altså jeg er også enig i, at det ikke er noget specielt godt digt, og jeg tror heller ikke, det vil gå over i verdenshistorien for sin metrik eller sin lyriske skønhed.
han har jo i hvert fald opnået at blive uvenner med Israel og blive fordømt. Måske har han også peget på det enorme tabu, som jo i hvert fald, om ikke andet, er endnu mere synligt og tydeligt. Altså kritikken af Israel, mener du? Ja, altså det, at der skal så relativt lidt til, før at det, man kan kalde holocaust-kortet, bliver hævet. Lad mærke til, at Søren Espersen fra Dansk Folkeparti kaldte Gras for antisemit, uden at have læst digtet. Og altså, at han gør det, uden at have læst det, er sådan set uinteressant. Det interessante er, at man kan tillade sig, altså selv uden at have læst det, kan man faktisk tillade sig at komme med så voldsom en beskyldning, der jo ligesom ophæver alt og blokerer enhver diskussion. Romer, hvad har Gras tabt på det her digt og den ballade, det har udløst? Jamen altså, han får mere ret, end han har fortjent, i og med, at han bliver persona non grata i Israel, for det er jo grotesk. Ikke? Altså, samtidig så er der jo masser af israelske digtere, der har skrevet nøjagtigt det samme, bare uden at bringe Tysklands fortid ind i det her, ikke? Som er, hvor kritikken jo havde stået meget renere. Ikke? Så på den måde har han sådan set kun formået at forplumre debatten, og så har han formået at få Søren Espersen og hele det gakkede cirkus på banen, som så kan komme. Nu figurerer Græsse uheldigvis som helt på holocaustbenægteres hjemmesider og sådan noget. Og det er jo synd og skam, fordi det er jo virkelig et lille sandkorn, som får et igen en sodavand til at bruges over, og hvor det hele bliver til ekstremistiske beskyldninger, i stedet for en nøgtern debat. Og for forfatteren Gras, som du jo, det sagde jeg også indledningsvis, beundrer og har læst meget, er det så på en måde hans, hvad kan man sige, litterære slutpunkt, det her? Hans litterære slutpunkt vil altid være Bliktrum. Altså, og han kan sådan set springe og danse og gøre, hvad han vil, altså, fordi han er også en gammel mand, og jeg mener, Jeg synes også, ligesom Christoffer, at det her får alt for meget opmærksomhed. Ikke? Men den har han jo selv sørget for ved at sende det til alle de internationale aviser, han kunne, og så få dem udgivet samtidig. Og så sige, det er jo ligesom, det er jo freudiansk ironi. Ikke? Altså, jeg drømte noget i nat, det var ikke om min mor. Ergo var det om din mor, for hvorfor siger du det så ellers? Ikke? Og det er jo det samme her. Ikke? Og der er jo et ord, når han siger, hvad skal sagt verden, hvad der må sige, så er der jo et ord, som påfaldende ikke er med i det her digt. Som er? Jøde. Ja. Og hvis han havde sagt jude, så kan jeg love dig for, at der var faldet klaver ned i hovedet. Men der var han tilstrækkeligt klog. Skal vi ikke sige, at vi har ydet ham tilstrækkelig opmærksomhed nu? Jo. Knud Romer og Christoffer Emil Bruun. Tak fordi I var med.